Velkommen til Marievangsskolen. Et godt sted at være og et godt sted at lære. Det betyder, at vi her på stedet som voksne hele tiden har fokus på 3 vigtige ting. Det er klasseledelse, det er relationskompetence og så en varieret undervisning. De 3 ting gør, at vi burde kunne leve op til, at alle har et godt sted at være og et godt sted at lære. Henrik, skal vi ikke tage ud og se det i virkeligheden i stedet? Det er da en god idé. Kom med. Her har vi børnehaveklassen. Det er her, de har deres første år, inden de kommer hen på resten af skolen. Det her det er Marievangskolens matematiktivoli. Det er for indskolingen et matematikrum, hvor matematik bliver til leg. Alt muligt, der gør det sjovt at lære matematik. Så er vi på Skoletorv, hvor der er bibliotek og morgensamlinger. Og lige nu sker der noget spændende, så skal vi ikke se det? Livsduelighed, det er sådan noget, hvor man lærer om livet og vennerne, og hvor man får mere forståelse for livet og sådan. Livsduelighed, det er, hvor man lærer noget om hvordan man skal have det, og hvis man ikke har det godt, så hvordan man så skal takle det. Nu står vi på 9. årgang, nemlig min årgang. I 9. klasse på Marievangsskolen bliver der tilbudt en masse valgfag, både som iværksætter, KREA, så har vi nogle valgfag sammen med ZBC og ungdomsskolen. I 9. klasse på Marievang, der skal du også i praktik og på blandt andet introuge. Her er vi på mellemtrinnet i 4. C, hvor vi har feedback-samtaler om, hvordan man har det derhjemme og i skolen. Nu står vi her på Marievangskolens SFO, men vi går faktisk meget op i at kalde det undervisningsdel og fritidsdel i stedet for skole og SFO. Der er en masse læringsrum for børnene her. Der er både noget, hvor de kan stå og lave lidt mad og lidt forskellige træværksteder her. Nu har I set skolen, og I har måske undret jer over, hvorfor vi går rundt med de her røde kasketter. Det er som I kan se, at der står legeagenter på. Og på Marievangsskolen der har vi både legeagenter og trivselsagenter, som sørger for, at børnene trives godt og har en rigtig god skolegang her. Jeg som elevrådsformand synes blandt andet også, det er rigtig vigtigt, at vi kan se her på skolen, at børnene de får det rigtig godt og trives. Tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses på Marievangsskolen. Hej hej.